Men den, der først har lært at krumme ryggen og bøje hovedet for historiens magt, han nikker til sidst kinesisk mekanisk sit ja til enhver magt, om det nu er en regering eller en offentlig mening eller en majoritet, og han bevæger sine fødder nøjagtigt i den takt, i hvilken en eller anden magt trækker i snoren. Rummer enhver succes en fornuftig nødvendighed i sig, er enhver hændelse en sejr for logikken eller ideen, så bare hurtigt ned på knæ for hele skalaen af succeser. Hvorledes, der skulle ikke findes nogen herskende mytologi mere. Religionerne er ved at uddø. Betragt kun den historiske magtsreligion. Giv agt på idémytologiens præster og deres forslidte knæ. Er ikke endog så alle dyder med i denne nye tros følge? Eller er det ikke uselviskhed, når det historiske menneske lader sig puste ud til et objektivt spejlglas? Er det ikke højmodighed at give afkald på al magt i himlen og på jorden, ved at man i enhver magt tilbeder magten som sådan? Er det ikke retfærdighed altid at holde magtens vægtskåle i hånden og pænt rette sig efter, hvilken der som den stærkeste og tungeste synker? Og hvilken velanstændighedens skole er ikke en sådan betragtning af historien? Opfatte alt objektivt, ikke harmes over noget, ikke elske noget, forstå alt, hvor gør det en blid og bøjelig? Og selv når en, der er opdraget i denne skole, for en gangs skyld offentligt harmes og ærger sig, så glæder man sig over det, til man ved jo, at det kun er artistisk ment. Det er ira og studium, og dog helt og fuldt sine ira et studio. Uden vrede og uden iver. Hvad er det for forældede tanker, der ligger mig på sinde, stillet over for et sådan kompleks af mytologi og dyd? Men ud skal de, om også nogen lærer. Jeg ville da sige følgende. Historien præger altid et, der var engang. Moralen, I skal ikke, eller I burde ikke. Således bliver historien til et kompendium af den faktiske umoral. Hvor ville man tage fejl, hvis man samtidig anså historien for dommen over denne faktiske umoral? Det støder for eksempel moralen af en Rafael døde, 36 år gammel. Et sådan væsen burde ikke dø. Vil I nu komme historien til hjælp som kendsgerningernes apologeter, så kan I blandt andet sige, han har udtalt alt, hvad der lå i ham. Havde han levet længere, så ville han kun kunne have skabt det skønne og som det samme skønne, ikke som ny skønhed. På den måde er I djævelens advokater, og det er netop, fordi I gør resultatet, kendsgerningen, til jeres afgud. Men kendsgerningen er altid dum, og har til alle tider mere lignet en kalv end en gud. Som historiens apologeter modtager I desuden soufflørhjælp af uvidenheden. Ti kun fordi I ikke ved, hvad en sådan natura naturans, den skabende natur, som Rafael er, gør det jer ikke opbragte at høre, at den var og ikke mere vil være. Hvad Goethe angår, er der for nylig en, der har ville belære os om, at han med sine 82 år havde levet sig ud, og dog ville jeg gerne tilbytte mig et par år af den udlevede Goethes mod hele vognlæs, friske, højmoderne levnedsløb, for at føre endnu en del af den art samtaler, som Goethe førte med Eckermann. Og for på denne måde at blive fritaget for al tidssvarende belæring af øjeblikkets legionærer. Hvor få levende er der overhovedet, der overfor sådanne døde har ret til at leve? At de mange lever, og hine få ikke mere lever, er intet andet end en brutal sandhed. Det vil sige en uforbederlig dumhed. Et sløvt, sådan er det nu engang, overfor moralens. Det burde ikke være sådan. Ja, over for moralen. For man kan tale om, hvilken dyd man vil. Om menneskets retfærdighed, højmodighed, tapperhed. Om hans visdom og medlidenhed. Overalt er det kendetegnet på hans dyd, at han gør oprør mod kendsgerningernes blinde magt. Mod virkelighedens tyranni og underkaster sig love, som ikke er lovende for hine historiefluktuationer.
Han svømmer altid imod de historiske bølger, om det så er derved, at han bekæmper sine lidenskaber som den nærmeste dumme kendsgerning i hans eksistens, eller han forpligter sig til ærlighed, mens løgnen udenom ham spinder sit funklende net. Hvis historien overhovedet ikke var andet end lidenskabens og fejltagelsens verdenssystem, så måtte mennesket læse i den, som Goethe tilrådede at læse Werther, som om den råbte, vær en mand og gør ikke som jeg. Men lykkeligvis bevarer den også mindet om de store oprørere mod historien, det vil sige mod det virkelige blinde magt, og den stiller sig selv i gabestokken ved at fremhæve netop disse mænd som de egentlige historiske naturer. Det kærede sig, der kærede sig lidet om sådan er det, for tværtimod med frejdig stolthed at følge et sådan bør det være. Ikke at bære deres slægt til graven, men at skabe en ny slægt. Det er det, der uafladeligt driver dem fremad. Og selvom de fødes som sene efterkommere, der findes en måde at leve på, så man glemmer det. De kommende slægter vil kun kende dem som foregangsmænd.